Hej og velkommen til. I dag så spiller jeg noget. Altså, jeg spiller paintball. Det gider ikke være Nether Team. Det står lidt, de taber altid. Og det er min point her. Ups. Og der er 4, 3, 2, 1, 2. Og så er vi inde. Og nu vil jeg skyde. Var jeg ikke Nether Team? Det handler om at skyde de der røde. Derovre. Jeg tager en runde, og så slutter jeg den her video af. Okay, jeg døde. Okay, godt, jeg overlevede. Vi er mange tilbage, men der er 2 tilbage på det andet hold. Yeah, vi vandt! Selvom jeg døde før. Yay! Yeah! Se. Ja. Og det var den her episode. Hej hej!